simpelthen ikke, at dine forældre købte en PlayStation til dem. Nå. De skal over til Karen i dag. Der lader de dukke. Spændende. Jeg har for øvrigt lovet, at du vil køre dem. Okay. Gider du godt lade være? Nej. Undskyld. Det er mig. Jeg har bare været så stresset med det nye arbejde. Det skal selvfølgelig ikke gå ud over dig. Det kan være, at du bare skal tage og finde et andet job, så. Hvornår var det, du startede? Var det sidste uge? Du har været stresset i 3-4 måneder, ikke? Så der er et eller andet regnskab, der overhovedet ikke går. Nå, der har også været så meget andet nu. Jeg lover, at jeg ikke har hovedpine i aften. Jens, husker du at køre pigen over til Karen, ikke? Ja.